Tak skal I have. Jeg skal opføre en musical for jer i år. Selv tak. Og det kommer sig af, fordi jeg fandt ud af, min yndlings Disney-film of all time, Løvernes Konge, den kommer aldrig til Danmark som musical, fordi at opsætningen, det er for dyrt med alle de der kostymer osv. Og det skal fandme have lov at være en fed løgn. Så derfor vil jeg godt have lov til at opføre Løvernes Konge. Og det bliver lidt forvirrende, for jeg kommer til at spille alle roller. Men bare hæng på, vi kommer igennem det sammen. Okay, det kan jeg overhovedet ikke, men vi har... Men vi laver et resume. Vi laver et resume. Bare roligt. Fordi nu har jeg set den her film med voksne øjne, eller mine øjne i hvert fald. Og den er jo helt galt. Altså, vi har de her to handløvebrødre, Mufasa og Scar. Det er dem. Så er der nogle hunder. Og ud af den her meget lille løveflok, der kommer to børn, Simba og Nala. Og jeg er ikke sikker på, at de er langt nok fra hinanden, sådan rent familiært, til at de skal begynde at lave alt muligt. Hvis I ikke kan huske det, så får I den lige her. Jeg er en lille løve, som løber hjemmefra. Og møder en løveinde, som hvis nok har samme far. Er du ikke min søster? Bør du bare mig der? Hvis du absolut insisterer, så bare pas på de klør. Men kan du mærke, det er forkert? Men det vorte svin var værd. Og måske er vi kun kusiner jo, men vores barn bliver stadig sær. Jeg håber dog, jeg har et ønske, hvis det lykkes at få den til Danmark en dag, at man så laver det der, hvor man laver nogle af sangene mod nogle lidt mere danske referencer, så det ligesom er sådan lidt noget, vi kender, ikke? Sådan noget. Dig og mig, Simba, er kun løver, der synder, så lad os gøre det, som de gør det lige ned omkring tønder alle sammen nu. Dig og mig, det vil være så fint. Det var elegant. En anden af mine yndlings Disney-film er Den Lille Havfru. Fantastisk film. Lidt tynd plot. Jeg har ikke tænkt over det, før jeg så den som voksen, men vi kan godt lide den. Den er jo... Jeg er ven med en krabbe, og min underkrop er en fisk. Af en eller anden mærkelig grund har jeg behov på. Det er vi mange, der synes er trist. Det havde været en bedre familiefilm, ikke? Så havde alle haft... Nå, okay. Men så sker der jo det. En tilfældig dag, så er Ariel, som af en eller anden grund hedder det samme som et rengøringsmiddel. Det har forvirret mig lidt altid. Også fordi jeg tusind gange hellere vil se den film, hvor hun hedder Silit Bang, ikke? Det er noget andet. Men i hvert fald, så er Ariel ude at svømme, og så sker det her. Jeg har reddet en lækker prins. Nu vil jeg godt være hans. Så jeg har lavet en aftale med heksen, så hun kan hjælpe med at fikse den. Okay, jeg var glad for det rim. Men i hvert fald, så er det jo selvfølgelig som en hver god film, så har vores hovedperson Ariel, hun vil godt opnå at få nogle ben, så hun kan komme op og blive gift med prinsen. Men selvfølgelig skal der være en lille udfordring. Det er jo det, der laver hele filmen. Og det her, jeg synes måske, at det, der kunne man godt have fundet noget bedre, ikke? Det er sådan her. Oppe på land er der en mand, som jeg uden en stemme skal score som kvinde. Hvem ved hvordan? Smid konkylierne, Ariel. Altså, jeg synes... Disney overvurderer mænd. Det er... Jeg er gået i gang med at lave en række børnesange til mit kommende one-man-show, fordi jeg synes ikke... For eksempel en anden Disney-film, ikke? Skønheden er udyret. Altså, hvad er det for et budskab, vi viser der? Altså, det er, at man har et stort behåret bæst, der ikke kan få en kæreste. Så fanger han en pige og spærrer ind i sin kælder, indtil hun gider. Det kan jeg ikke vise mine børn med. Vær min gæst, vær min gæst, og selvom du ikke har lyst. Fang en kvinde, spær hende inde mod sin vilje, det er bedst. Selvom jeg er sur og klam, skal jeg nok binde en madam. Jeg behøver ikke pantaja, når jeg har en kælder, gør jeg. Altså, frygtelig budskab. Og det kan jeg jo ikke vise.
Så jeg er gået i gang med at lave en række børnesange, som jeg synes skal klæde børn bedre på, når de kommer ud i livet, så alt ikke er så utopisk, som det er nu. Ikke? Nu får jeg lige en smagsprøve. Jeg gik mig over sø og land, der mødte jeg en varmøl mand. Han sagde... og spurgte så, hvornår jeg skulle være hjemme. Han har hjemme i Lokkeland, Lokkeland, Lokkeland. Og alle dem, som lokkes kan, de får slik og tissemand. Så ved du, hvad det er, I siger ja til? Kan I have det godt nytår, vi ses næste år.